Nei, men hva? Nei! Du får rødt kort her nå. Hvorfor får jeg dø? Nei, nei, nei. Johan? Jakob? I dag har vi blitt utfordret av PlayStation ned til en ultimat konsol-challenge. Hvor vi skal spille det spill vi kan allerbest, det er selvfølgelig FIFA. Hvor vi skal tilbake i tiden på noen av de gamle konsoler, spille noen Champions League-finaler. Det er jo ikke tilfeldig, for det er noe på spill her, Johan. Det er nemlig en tur-retur-billett ned til Istanbul for å se den ultimate Champions League-finalen med City mot Inter. Og med det, den beste mannen min. Ja, den beste mannen min. Make you lose yourself. Jeg er Johans. Jeg har spilt PlayStation siden 2005. I dag lever jeg av FIFA-youtuber, og jeg er tidligere profesjonell FIFA-spiller. Mitt navn er Jakob, jeg er 26 år gammel, og jeg har spilt PlayStation siden 2002. I dag laver jeg YouTube, og har YouTube-kanalen Jakob FIFA. Challengen er jo, at vi skal spille nogle gamle Champions League-finaler på nogle forskellige konsoller. Vi skal vælge en hver. Og det, tænker jeg, er den sidste match, vi tager i PlayStation 5. Ja, og jeg har valgt den ultimative. PlayStation 1. Fordi 1. Nostalgisk. 2. Den her den har du ikke spillet på. I hvert fald ikke FIFA. Så jeg håber lidt, det kan give mig en fordel. Men var det egentlig du født? Var det egentlig... Jeg går ret. Okay, greit, greit. Jeg hopper lidt længere frem i tid. Nærmere 20 år. Jeg går til PlayStation 3. En og alene, for det var her jeg fikk min store forelskelse innenfor gaming. For da var jeg 10-12 år gammel. Hver dag etter skolen, rett hjem, spiller PlayStation 3. Og jeg er såpass sikker på at derfor kommer jeg til å knuse deg. Ja, ja. Lad os nu se. Ej, den er lille. Ja, det her var perfekt for mig, når jeg var 5-6 år. Ja, der er skidt lidt siden nu. Det har det. Nej, vi kan jo afsløre, hvad det er, vi skal spille. 99. Den lyd har jeg savnet. Den lyd har jeg savnet. Så jeg... Som nordmann, Ole Gunnar Solskjær er selvfølgelig Manchester United. Det er litt bismak, for jeg er jo Chelsea-supporter, men nå Glory United. Ja, jeg er jo ikke den største United-fan, så jeg gikk selvfølgelig den anden vei. Jeg gikk med Bayern München. Selv om de tapt, så jeg må lige få litt en revanche her. Lykke til da. God kamp. Lige med E.T. det der. Ja, det er det. Ja. Okay, vi kører. Og der er det mig? Ja. Okay, vi... Jeg trykker på... Jeg trykker på... Hvad trykker du? Rødt kort! Du er færdig. Jeg ved ikke, hvad jeg trykker på. Jeg kommer ikke til at røde bolden nu. Jeg er allerede med. Istanbul-lugten. Her lugter du den? Nej, jeg kan godt lugte. Jeg ved stadig ikke, hvordan man afleverer. Er det kun... Jeg har ikke... Nej! Hvorfor kan jeg... Okay, det er der. Hej, men hvad sker der? Har jeg gjort noget igen? Bro, du er 9 mand. Du ved at kampen bliver afbrudt efter du får fire udvisninger. Jeg afleverede lige på. Fik du også lige rødt kort? Ja. Solskjær? Ja, så har han flere med at score mål, vil jeg sige. Aflever. Aflever. Og så ender jeg spiller. Aflever. Keeper ud! Hvorfor går du ud? Ja, skifter mand. Åh, der skal lukkes af. Jeg må ikke skyde der. Nej, men hvad? Hvad nu? På hvad da? Hvad nu? Det er en til, og så har du taget kampen. Det er det. Er 8 mand. Så er det ud. Pis for rødt, pis for rødt, pis for rødt. Vi tager 3 til mig, 2 til dig. Sted. Oj, han er ude igen. Fader, altså, det er så sygt, at han går ud. Det er ikke helt heller. Ja, ja. Hold da kæft. Er rødt det? Er det mig, som får rødt kort her nu? Hvorfor får jeg det der? Jeg aner det. Nej, jeg har ikke noget tilbage. Jeg har... Jo, ja. Keep. Jamen da! Ja! Gary Neville, det er så bra! Jeg skal bare lige få kigget. Er du klar? Jeg laver lige. Ja, kigger. Bang. Bum. Præcis. Og bum. Så snakker vi ikke mere om det. Godt så. Der skal takles. Ja, det er farlig for deg. Det er farlig for deg. Det er så sykt at det er den jækla dommeren der, altså. Ej, det er en god takling. Afsted. Men... Jeg er ingen spillere. Jeg er ingen spillere. Du har sådan en 7 tilbage. Det
Det her er så sykt. Hva er det fortjent? Det er ikke fortjent. Det er kødder, eller? Du har skort tre mål ved at keeperen løper ut. Men hvilke tre mål det var? Det er PlayStation 3 nå, så det burde gå bedre for deg nå. Nå ble jeg nesten rørt. Hæ? Ja. Så vi klar. Angri. Åh, nej da. Lidt tæt på. Offside. Nej. Offside. Offside. Ja, ja, ja. Nej, han hænger. Abidal hænger. Keeper ud. Nå, men hvor f***er det? David. Og nøj til. Nej. Oh, han er fri, han er fri. Få den væk, få den væk. Ja! Come on! Åh, så viktig! Jeg har kun et kvarter. Nej. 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 Ja! Come on! Det er så vigtigt. Det er så vigtigt. Det bliver svært, det her. Ja, det skal jo være nu. Der. Han er fri. Det er nu. Put the keeper. Ej, og så ligger han sig ned og piver. Ej, stop, mand. Det tror jeg, at tiden er gået. Første gang. Det tæller på to. Du fandt ut mer. Ja, det hjelper ikke det. Så er den der. Ja, er du bitter nå? Har jeg overtaket nå? Altså, det var fortjent. Det var fortjent. Det vil sige, at du var bedre. Jeg havde ingenting, så det er fair nok. Men nu tager jeg bare revanchen. Nå, nu er det tid. Sidste afgørende kamp, og der er den gyldne billet på spil. Og spillet, vi skal spille. Vi er 23. Jeg tænker, jeg vil være City. Det vil jeg også. Stein, saks, papir. Okay. Det er så vigtigt. Så må vi se, om drengene her, de kan finde på et eller andet. Holland! Holland! Der! Holland, det nu! Erling! Braut! Og det er nordmanden, der gør det. Stor mand derinde. Skal lukkes ned. Nej. Han er venstre. Nej. Der gik 2 minutter. Der gik lige 2 minutter. Sur. Nej, det er dig, Ronaldo. Ja, det var godt, mens det varede. Så kører vi den. Haaland. Skubber ham væk. Det er mobning. Grealish. Haaland. Videre. Haaland. Please, Grealish. Videre. Den er der. Trykker keeperen. Og så står den 2-1. Mahrez! Nej, der er vi ikke hurtigt nok. Eller er vi? Tilbage til Kibs! Please! Ja, Pep, jeg har det på samme måde. Grealish, du er langsom. Nu er den. Holland, det er en god bold. Modsat! Nej, hvordan passer den jo det? Lop! Kevin De Bruyne. Fedt, det er farligt. Ja, det er smukt, Bernardo. Han står der. Og så er der stede. Haaland, der er ikke offside. Så er det nu, Haaland. Så er det nu. Godt så. 4-1. Fader. Og at Lukaku aldri i hele mitt liv noen gang kom til å spille på meg. Takk, Lukaku. Der slutter det. 4-1. Jeg kan jo ikke lide hovere. Det kan jeg ikke. Nej, nu skønner jeg ikke, hvad du siger. Nej, det kan jeg ikke. Oh. Men... Okay, der er bra, at jeg ikke vant. For jeg var jævla slyg. Den er ganske pæn. Men... Nej! Der er sgu to i. Giv mig en klem, det gør mig. Det er en fornøjelse. Og så skal vi til Tyrkiet. Vi skal til Tyrkiet. Det bliver fedt. Det bliver mega fedt. Nå, jamen... Det var det, Johan. Jeg er tom for ord. Jeg er tom for ord, og jeg må bestille en pastime. Det er det, jeg må tænke nå. Med det, tusind tak, fordi jeg har set med. Ciao. PlayStation.